Tilbage i 90'erne kiggede jeg meget på MG og var meget forelsket i den. Deres udformning og deres biler var jo biler, som alle næsten kendte. Jeg hedder Jan. Jeg arbejder i Københavns Lufthavn i security, i det, der hedder beredskabet. Altså det startede med, at jeg kiggede lidt rundt på de forskellige bilmærker. Og det endte ud i, at jeg faktisk synes, både formen og designet på MG4 var noget af det, jeg kiggede efter. Og da den endelig kom, jamen, det var en prøvetur, og så var bilen købt. Den var fantastisk rundt i svingene. Den var hurtig i optrækket. 435 heste. 0 til 100 på 3,8 sekunder. Så det er en lille hurtig go-kart. Jeg har også haft folk, der er kommet over og sagt, ej, den der har vi også haft kig på. Jeg har også haft folk, der er kommet over, hvor de siger, jamen min holder lige derovre, den er man til. Så vi er faktisk en del efterhånden. Som jeg plejer at sige, små børn, små biler, store børn, store biler. Så det blev en stor bil.